Hvis du som leder på en arbejdsplads enten har en psykopat ansat, eller måske har en psykopat som en klient eller en borger, så stiller det jo nogle særlige udfordringer op. Er det inde i organisationen, så det bedste er selvfølgelig, at du slet ikke får personen ansat. Og det screener du for ved en grundig jobsamtale og også tager referencer og sikrer dig også, at referencerne faktisk er i orden og ikke manipuleret af psykopaten. Det kan selvfølgelig være svært. Men er du kommet til at ansætte vedkommende, jamen, så er du nødt til at tage vedkommende til samtale, konfrontere ham eller hende med det, som medarbejderne siger, og opstille nogle retningslinjer for, at hvis det her ikke bliver ændret, så må vores relation altså stoppe. Har du psykopaten som klient eller for mit vedkommende patient, så kan man jo i sagens natur ikke undgå dem, fordi de kommer måske og skal have et professionelt råd fra dig eller en ydelse fra dig, som de er berettiget til. Men der skal du så opstille de her meget klare regler. Gør klart, hvad rammerne er. Gør klart, hvad der sker, hvis du ikke overholder rammerne. Og også være villig til at udføre en konsekvens over for psykopaten, hvis han eller hun ikke overholder den ramme, som du i din organisation har bestemt, man skal overholde. Thank you.